Den optager nu. Altså bedre at holde den ned. Jeg kan glemme det, om det starter med en opvaskebørste. Så totalt håndsvagt, ikke? Over en smule. Hvordan starter du dit modelfly derhjemme? klar? Jeg går ind og tager lokumsbørsten. Ja, jeg er klar. Er du klar? Yes. Vi kører. Ja, vi er parat. Ready, Eddie, go! Og den driller lige lidt fra starten af, men den kom i gang. Det er sådan ikke nye legetøj, det her. Og der har vi sådan ikke med babyhuen på. Okay. Ej, du skal dreje den. Ellers er det ikke god ud. Pas på, den ikke rykker sig. Det tror jeg ikke, så. Jakob, han bliver så stolt, når han ser, at jeg selv har indstillet det hele. Du står fast, jeg giver gas. Ja. Endnu et af dem. Jeg ved ikke, hvad han har tænkt. Han er ved at lave en helt lufthavn, tror jeg. Og der har vi så ham selv, der er så glad som en lille barn. Du løber med hovedet på vandet. Men jeg kan ikke slå motoren, det vil jeg